Hej. Vi startede ud med, at Laura hun kom hjem til mig her 9:30, og så spiste vi morgenmad sammen. Ja, og så har vi bare lige siden, nu er klokken 1:15, så har vi bare været i gang med at svare færdigt på alle spørgsmål. Og så har vi aftalt, at vi skal lave et produkt. Ja, det har vi fundet ud af i dag. Ja. Jeg kan lige forklare, hvad det er. Vi har sådan tænkt os at stille sådan nogle borde op med mad på fra de forskellige sådan, hvad de forskellige spiseforstyrrede spiser. Ja, en aften, måske. Sådan en med anoreksi, en med bulimi og en med overspisning. Det er lige dem, vi har tænkt os at beskæftige os med. Så det har vi fundet ud af, og så har vi også fundet ud af noget mere, vi skal lave til det. Ja. Og vi har så aftalt, at vi tager på skolen i morgen. For at starte på noget produktet. Af det. Fordi vi skal også ned i billedkunst. Ja. Og lave noget af det. For vi skal lave sådan en planche, hvor at for eksempel, for at vise, hvad for eksempel dem, som for eksempel har anoreksi, de bliver jo ligesom kontrolleret. Ja, hvad de tænker ind i deres hoved, så har vi tænkt os at lave sådan nogle plancher, hvor vi skriver en masse sådan ord og sådan sætninger på, som de sådan tænker. Som, sådan ting, de tænker, og hvad der kunne blive, hvad de tænker, der bliver sagt til dem og sådan noget. Ja. Og ja, så jeg tror, jeg har så taget fri fra arbejde i dag, sådan så vi bare kan arbejde. Så vi vil være 100% færdige med alle spørgsmålene i dag. Ja. Og så vil vi også begynde på vores konklusion. Yep. Og så, Det er det. Vi ses. Hej. Hej.